Jeg har lige, fået sådan et her, jeg skal have afprøvet. Et lille kamera. Det virker rimelig robust. Det er aluminium. Der er et par stik bagpå her til, man kan oplade via sin ganske almindelige mobiloplader og USB. Og så er der et stik, hvor du kan overføre til PC og TV og så videre. Tilslutte det. Det er meget, meget enkelt at montere oven på sin kikkert. Her har monteret beslaget her. Det her beslag, det kan bruges til både kikkerter med 1 tommer eller 25 mm rør og 30 mm. Og den kan man bare lade sidde på kikkerten her. Og sætter kameraet på. Det er meget enkelt. På med den her. Drejer skruen her et par omgange. Bare lige skru til med fingrene. Sådan. Oven på kameraet her. Holder med den her knap nede. Kommer lys i den blå her. Så er kameraet på standby. Når man vil optage et enkelt tryk, så blinker den, så optager det. Et enkelt tryk, så stopper den med at optage. Og vil man slukke kameraet, holder man den der inde i 3 sekunder. Så er der en knap her til at forbinde til mobiltelefonen. Der henter man en app. Når man ser noget på den afsnit, så kan du se, hvad det er i forhold til et GoPro-kamera eller lignende, hvor der er så meget vidvinkel på, at så snart det er 25-30 meter væk, så kan du stort set ikke se noget som helst detaljer mere, så er tingene så små. Men den glæder mig rigtig meget til at komme ud og få afprøvet. I dag vil jeg lige en tur på skydebanen, på 100 meter banen, og prøve at tage et par skud med den. Så nu starter jeg med nogle skud med 223'eren, der er ikke ret meget rekyl. Og så prøver jeg nogle skud på 308'eren og ser, hvordan det ser ud. Men det er jeg rigtig spændt på, fordi mange gange, når man netop er ude på jagt, og man skal både have kamerastativ drejet, have zoomet ind og gjort ved, så skal man have riflen op og skyde, og så er dyret måske flyttet sig. Man kan sige, den her, jamen, der er det bare et spørgsmål om lige tænde kameraet. Tryk den ind en enkelt gang, når man vil optage. Og så har man selve skudøjeblikket. Det kan jeg se en rigtig stor fordel i. Så den glæder jeg mig rigtig meget til lige at få afprøvet. Thank you.